De to typer exoskeletter, vi har valgt at benytte i Lemmy Müller, er et meget enkelt exoskelet. Et exoskelet, som er rigtig godt i de funktioner, hvor vi har udsortering og meget opretstående arbejde. Og så har vi valgt et exoskelet, hvor man bliver hjulpet med at løfte en del af sin kropsvægt og sin byrde. Da vi først så de her forskellige produkter, der synes jeg helt klart, at de her exoskeletter, dem som så skal bruges til de lidt tungere afdelinger, var altså super fede. Jeg kan åbne op for de her skeletter her, som det føles lidt som at være i sådan en actionfilm. De ser ikke super store ud. Jeg troede, de ville være lidt akavede måske. Det, der er den største forventning, det er, at medarbejderne de selvfølgelig tager godt imod det, men så sandelig også, at de kan se og mærke effekten, når de bruger dem. Men min forventning til de her exoskeletter, det er jo, at de kan give os noget mere støtte, især når vi løfter. Vi laver rigtig mange løft i løbet af sådan en arbejdsdag. Specielt i forhold til tomandspluk, der tænker jeg, at det bliver rigtig godt at kan få lov til at få noget support på ryggen, når man ligesom skal bøje sig ned og løfte de her tunge ting op. Det er et værktøj, der kan hjælpe dig til at kunne arbejde din funktion i mange år på en måde, hvor du kan gå på arbejde, og du kan gå hjem igen og nyde en tilværelse, også når du bliver ældre.